Nu skal vi prøve at lave en kornet. Vi prøver at lave en kornet af bagepapir. Vi kan fylde den op med glasur eller chokolade, og så bruger man den til at sprøjte med, så man kan dekorere og kager og så videre. Jeg bruger her et stykke bagepapir, og så folder jeg den nu, hvor den ene side, den skal lige være en halv gang længere end den anden side. Så det vil sige, at jeg folder den her. Sådan her. Trykker godt ned på den her. Tager en god skarp kniv. Og så er det vigtigt, at man skærer den lige af her. Så tager jeg tommelfingeren her og holder fast rundt om den. Sætter fingrene ned i den. Og så kører man egentlig posen 2 gange rundt om her. Og så trækker jeg i den anden spids her. Og så får jeg samlingen her. Det her, det bliver ryggen på den, men man skal trække den ind til den er spids. Og så skal man holde den her stram, og det kan man gøre ved at folde den ind i posen. Og så fylder jeg den nu op med chokolade eller glasur eller hvad. Gelé kan det også være. Så lukker jeg kornetten, så den streg i samlingen her, at det bliver ryggen, at man trykker den her vej. Fordi så holder man den altid stram. Det vil sige, at man altid holder posen lukket. Så tager jeg lige en kniv, skærer spidsen af. Og så kan man så bruge det her til at sprøjte med, til at tegne med. Og der kan man lave nogle forskellige mønstre og sådan noget. Det her, det er sådan en kantsprøjtning, som sådan en klassisk bryllupskage, eller en flot tørlavkage, eller sådan noget. Der kan man lave sådan en kant på sin kage. Og hvis man lige skal have den helt op i gear, ikke, så kan man lige give den en tur med her. Så kan man lave sådan nogle andre mønstre, hvor man laver sådan en klassisk kagemønstre her, hvor man laver sådan et symbol her. Det kan man altså sprøjte direkte på kagen, eller man kan sprøjte det på et stykke plastik, og så lægge det på kagen bagefter. Og så kan man tegne alverdens ting. Vi kan prøve at lave en lille piphans her. Og så videre, så videre. Det kræver øvelse. Og en god måde at øve sig på det her, det er at tegne det med hånden først, lægge det under et stykke bagepapir, sin tegning, og så kan man se den igennem, og så kan man stå og øve sig på det her, inden man gør det direkte på en stor, fin bryllupskage.